Så vi lige starte med den her. Hvad skal vi med den skønhed? Fordi jeg tror, det er godt at starte med det, der er pænt. Den er skrevet af en dansk fyr, som der hedder Rasmus Nikolajsen. Og den udkom sammen med efteråret omkring september. Og efterår. Grunden til, at jeg snakker om efterår nu, det er fordi, at dens undertitel, det er efterårsdigt. Og efteråret, det tror jeg nok er min yndlingsårstid. Fordi, I kender godt det der med sommeren. Når at det er sommer, så skinner solen. Og det gør den i Danmark ikke altid så tit. Medmindre vi ser bort fra sidste sommer. Men uanset hvad, så det der med, når solen skinner, så forpligter det bare. Og så skal vi have tændt op i grillen, og vi skal have fat i et stort glas rosévin. Og så skal vi lige sidde ud og snakke med naboen, eller på stranden, eller hvad vi skal. Så sommervejr, det forpligter. Men nogle gange, når man har haft sommer et stykke tid, så kan man faktisk godt trænge lidt til at blive lidt indadvendt igen. Og til at sætte sig i en meget dyb lænestol med et stort tæppe og en kop te og læse. Eller gør, hvad man nu gør i den store lænestol. Pas lidt på sig selv måske. Og det synes jeg, at efteråret gør. Og udover at det selvfølgelig er simpelthen så smukt. Jeg synes faktisk, at han er sindssygt dygtig, ham her. Det er så smukt et digt. Nu fik I kun en lille bid. Men det er så smukt og så velskrevet æstetisk en oplevelse at læse det her. Og samtidig så kan han godt rumme alt det, der sker herude i verden af de alle de vigtige ting. Miljøpolitik og flygtninge og alle de store spørgsmål, som er her lige nu. Han kan finde ud af at flette det ind med naturens gang og med æstetikken. Og det synes jeg bare er et fuldstændig fantastisk genistykke. Han er efter min mening en af Danmarks allerbedste digtere. Nulevende digtere. Godt. Så er vi nået til den sidste, jeg har med her. Mona, hun sagde jo lige før, at vi skulle lytte til de gamle, eller til de ældre. Og nu skal vi lytte til en af de aller ældste, fordi vi skal rejse helt tilbage til 1201 eller andet, hvor at den gamle Edda er skrevet. Og den gamle Edda, det er jo en af vores, os nordiske folks, allerførste fortællinger. Grunden til, at vi skal det, det er ikke, fordi den her bog er så gammel. Den er faktisk relativt ny og skrevet af en skøn islænding, som hedder Gerdur Krisni. Jeg vil ikke begive mig ud i at prøve at sige hendes navn på islandsk. Men det kommer, der kommer mere islandsk, så det skal I nok få lov at opleve på anden vis. Grunden til, at jeg nævner det her Edda-digt, det er fordi, at Gerdur med den her bog, så genfortæller hun faktisk et gammelt Edda-digt, men fra et andet perspektiv. Så for at jeg kan fortælle om den her, så bliver jeg lige nødt til at lige vende et kort øjeblik tilbage til det her Edda-digt, som hedder, hold nu fast, Skirnishmal. Jeg har øvet mig, jeg har også sagt det mange gange, men jeg er ikke sikker på, at det er helt godt endnu. Skirnishmal. Det betyder skirners rejse. Og den handler om Frej, som er den her nordiske gud, som på et tidspunkt, hvor Odin ikke er hjemme, sniger sig op i Odins stol, som hedder Lidskjalv. Har I hørt om den? Lidskjalv, det er datidens, eller sådan den nordiske mytologis form for Google Map. Kan man sige. Google Earth, måske. Fordi når at Frej, han sidder i Lidskjalv, så kan han se hele verden. Alt, hvad der foregår i hele verden. Eller i verdenerne. Og Frej, han sidder der og holder lidt øje. Og så kommer han til at kigge over til Jætternes land. Udgård hedder det ikke det? Og der ser han den smukkeste af jættekvinde. Hun hedder Gert. Og hun er simpelthen så smuk. Og nok også grund til, at han får øje på hende, det er fordi, at hun har nogle lysende arme. Og
det er altså bare stanglækkert for Frej. Så han bliver simpelthen så forelsket. Men sidder der og så tænker, om det går jo ikke, fordi hun er jo Jette, og jeg er jo Vane. Altså for på Gud, jeg kan det, det duer ikke, vi er på hver sit hold. Så han nedsynker i mismod, og det er jo egentlig, det har vi prøvet mange af os, at være ulykkelige forelsket, det er ikke så sjovt. Så han sidder der og har lidt ondt af sig selv, og så kommer hans assistent i nogle tilfælde, hans ven i andre gengivelser, det her Skirner forbi, og Skirner han spørger sig, altså hvad foregår der fra? Er du okay? Så siger han, det er han er godt nok forelsket, og det går jo ikke og sådan noget. Og så siger Skirner, altså Frej, helt ærligt, større problem er det vel heller ikke. Jeg kan da lige tage afsted for dig, og så får jeg da bare lige hende der jættekvinde med tilbage. Ingen problem. Så Skirner han tager afsted på Frejs vegne, og så møder han Gert, og så siger han, Gert, hvis jeg nu giver dig et æble, vil du så ikke med tilbage til Frej? Og så siger Gert, det synes jeg egentlig ikke lyder sådan specielt godt bytte. Jeg kender ham jo ikke. Altså, hvorfor skal jeg bruge æblet til? Jeg har æbler. Jeg har mad her. Jamen siger han, okay, fint nok. Hvad siger du så til et smykke? Et smykke, og så kan du sige, det er et godt smykke. Det er sådan et smykke, som der bliver til flere smykker. Hun siger, altså jeg har, min far han giver mig masser af smykker. Jeg har ikke brug for alle de smykker. Det er fint, det jeg har. Han siger, okay, fint nok. Hvad kan han så finde på? Han løber lidt tør for idéer, så han tager fat i sit svær, så siger han, okay, hvis du ikke tager med, så bliver jeg jo nødt til så at skære halsen over på din far. Og så siger hun, nå, jamen, så bliver jeg jo nødt til at tage med. Og det gør hun så, hun tager med hende her. Og tager hjem til Frej og ser faktisk aldrig nogensinde hendes familie og hendes land igen. Og det er jo egentlig et eller andet sted en lidt trist historie på den måde. Men, og den gamle mytologi her, den er fortalt fra gudernes perspektiv, hvilket jo, de jo typisk er, fordi at det er guderne, vi som regel holder med, os mennesker. Og det, som Gerdu og Krishni, hun så har gjort her, det er, at hun har sagt, hvorfor har hende her Gerd ikke noget at skulle have sagt? Sådan i genfortællingen af det her. Det synes jeg da er lidt mærkeligt. Så hun har lavet det her digt være Gerds historie. Så det er den samme historie, bare fra Gerds perspektiv. Og Gerd er jo Jette. Og jætterne, de er meget tæt knyttet til naturen. Så det her, det er meget, det giver også ligesom naturen en stemme, hvilket jeg synes er helt fantastisk at give plads til det. Og jeg synes, det er så sjovt, at hun formår at tage noget gammelt, som vi ikke bruger aktivt, og gøre det levende igen. Så det, man skal vide, er den her historie omkring det. Fordi når man ved det, så er det her en skøn, let og hurtig læseoplevelse, hvor at man faktisk får rigtig meget historie med sig og nye perspektiver. Noget af det, der gør en bog god for mig, det er noget, der piger til nysgerrighed. Noget, jeg ikke ved noget om. Noget, jeg kan fordybe mig i og lære nyt. Derfor læser jeg også mange fagbøger. Det har jeg ikke med i dag, men jeg har nogle lidt andre og lidt anderledes bøger med. Den første er Himlen over min fars tag af Zainab Mousavi. Da jeg var i Møldrup, jeg arbejdede i Møldrup Bibliotek en gang om ugen, og efter sommerferien, hvor vi har lukket en hel måned, kom jeg ud til Møldrup en onsdag, og der kommer der en ældre dame på 80 løbende ind på biblioteket. Hun skulle bare have den her bog. Jeg havde ikke selv læst den på det tidspunkt, og jeg vidste ikke, det var lige kommet, så den lige kommet her i sommer. Jeg vidste ikke lige, hvad det var, så jeg slog den lige op, og hun skulle bare have den bog. Hun havde hørt den her unge pige fortælle hendes historie i TV'et, og blev fanget, og noget så fanget af det, og hun var en del af hjælperforeningen her i Viborg, der hjælper flygtninge til at finde plads i Danmark, så hun skulle simpelthen bare have den her bog. Og det er en fantastisk historie. Selvom det ikke er et sprogligt mesterværk, det er skrevet af en 17-årig pige, så er det altså en bog, der fanger mig fra ende til alle.
Hovedpersonen Zainab, hun er en ung dansk-irakisk pige, der kom til Danmark som 2-årig med hendes familie, og der er en mor, en far og en storebror, Mohammed. Hun er altid meget viljestærk, og som ung betød det mange konflikter med hendes forældre, når hun kæmpede for at være ligesom sine veninder fra Englehåndsskolen i Allerød. Efter mange diskussioner om påklædning, fester og lejrskoler, besluttede familien, at Zainab skulle til at bære tørklæde, og hun blev indrullet på en koranskole på Nørrebro. Det var hver weekend, lørdag og søndag, skulle hun sidde og lære de forskellige vers sammen med en storebror. Og på et tidspunkt, da hun blev lidt ældre, så skulle hun sidde i pigernes afdeling, og så skulle hun være væk fra sin familie hver weekend. Det at være på koranskolen hver weekend, det gjorde hun bladskilt endnu mere fra hendes danske veninder og hendes danske kammerater i skolen. Og hendes hverdag blev mere besværlig. Vold og trusler blev hverdag både i skolen og i hjemmet. Og på trods af selvmordsforsøg og et forsøg på at stikke af hjemmefra, så gik kommunen igen og skred ind på nogle måder. De holdt sig væk hjemmefra. Som 16-årig blev den pasløse Zainab sendt ufrivilligt til Irak, hjem til hendes fars familie. Og det var hendes fars familie, der skulle genopdrage hende til at blive en god muslim, fordi forældrene simpelthen havde givet op. De var trætte af hendes fascination for fodbold. Det var ikke pigeværdigt at gå i shorts, selvom hun så gjorde det. I skolen så kom storebroren hjem og sladrede til forældrene bagefter, og så var der ballade. I bogen fortæller Zainab Rosavi om et anderledes teenage-liv, hvor hun kommer til Irak og er flere måneder ufrivillig, både ved nogle bedsteforældre og ved hendes farbror, som ikke behandler hende særlig pænt. Og der er også nogle fætter og kusiner. Der er nogle gode oplevelser, og der er nogle dårlige, og begge dele bliver skildret i bogen. Og det er noget af det, der gør min fascination for bogen rigtig stærk. Hun fortæller om det at komme hjem til Danmark igen, hvor hun fik hjælp fra den danske ambassade med at flygte. Det at være hjemme i Danmark igen og prøve at få kontakt til sin familie, til sine rødder, samtidig med at have en dansk kæreste og bo på det her unge hjem, hvor der er mange unge kvinder, der har det svært. Himlen over min fars tag, det er en stor, stærk ung piges beretning om at skabe sin egen vej i verden, når man konstant må kæmpe for at finde balancen mellem to kulturer. Zainabs historie er samtidig en hjerteskærende vidensbyrde om ære og afmagt, og om familie, og med tur og trods af samfunds- og kulturelle normer. Det er en beretning, som jeg stærkt vil anbefale jer alle sammen at læse, hvis I har mod på at læse noget, der er lidt barsk. Det er en fantastisk historie, ja. Og selvom den er lidt lyserød, kan man så godt læse den, når man er mand. Og apropos lyserød, for det er den næste bog. Jeg fik hus her i sommer, og der var der lige på 2 uger, hvor jeg valgte at skulle male 16 rum og renovere tag og have, inden vi skulle rykke vores rødder fra Aalborg herned til Løvel. Jeg må sige, at jeg var lidt træt, og der skulle jeg simpelthen have en bog, hvor jeg bare kunne slå hovedet fra og få en rigtig god læseoplevelse. Og så kom jeg herind og så det her lyserøde vidunder og tænkte, det må være en kærlighedshistorie. Det er det som sådan også, men det var også noget, som jeg ikke havde forventet. Den hedder Det ender med os, og er skrevet af en amerikansk forfatter, der hedder Colleen Hoover. Det er forfatter, jeg har læst flere bøger af, og hun har i sit forfatterskab kastet sig meget over kærlighedsgenren, men det er altid med et twist af noget helt andet. Det kan være en musiker, der er døv, det at skabe sit musikalske univers, når man ikke selv kan høre. Det kan være en krigsveteran, der kommer tilbage med PTSD. Hvordan fungerer et liv, når man har de ar på sjælen, som sådan en person kan have? Den her historie, den, nu vil jeg ikke fortælle alt for meget om, hvad det er helt præcis, for I skal ikke miste oplevelsen af det. Men det ender med også, det er en historie, det er ikke bare en historie om ung kvinde, der får overtalt den her flotte, succesfulde unge mand til at droppe de uforpligtende forhold og så blive gift. Det er en historie, der handler om kærlighed, men den tager os fat i et meget svært og tabulagt emne, som vi ikke hører så meget om, men som fylder rigtig meget for mange mennesker. De siger, at hver tiende kvinde oplever vold i et ægteskab. Og det er jo ikke noget, vi hører ret meget om, men den her historie åbner det op på en måde, hvor man ikke står og tænker, ej, sikke et svin, på at sige det mildt. Det er en historie, hvor man får empati og kærlighed for begge personer i historien, og det var noget, der gjorde det rigtig svært for mig at læse. Romanen blev skudt i gang på toppen af et højhus i New York. Der sidder en ung kvinde, hun hedder Lily. Hun sidder med benene dinglende ud over kanten. Og man sidder sådan lige i starten, når man læser, hvad sker der her? Er hun på vej til at hoppe ud? Hvorfor sidder hun der? Det er aften, og lige pludselig kommer der en mand brasende ud på taget. Og han er utrolig rasende og banker løst på nogle havemøbler, der står op på taget. Og så sidder man igen, hvad sker der så her? Fordi de her havemøbler, de står lidt igen. Det er simpelthen lavet materiale, der kan gå i stykker, så han kommer også lidt til skade selv.
Og så Lili får så vist, at hun er der. Der er jo mørkt, så han kan ikke se hende. Og da han finder ud af, at hun sidder der på kanten af, og næsten ligner en, der skal til at springe, får han halet hende ind til siden. Og de begynder simpelthen bare at tale sammen. Og det er den dialog, det hele starter med. Han fortæller, at han er kirurg. Det er han selvfølgelig. Det skal være en succesfuld ung mand, vi skal høre om. Men det var endnu ikke det, der gjorde noget for historien med mig. Han er kirurg, og han er kommet lige fra hospitalet i dag, hvor han har mistet en lille dreng på operationsbordet. En dreng, som er blevet skudt af sin egen lillebror ved et uheld hjemme i forældrenes hjem. Og han er simpelthen så rasende frustreret og føler afmagt over, at han ikke kunne redde det her barn, og hvorfor forældrene overhovedet havde et våben i hjemmet, der var tilgængeligt for børn. Lili fortæller så, at hun her til om formiddagen havde været til sin fars begravelse, og det er faktisk derfor, hun sidder oppe på taget. Hendes far var borgmester og en meget betydningsfuld og respekteret mand i det lokale område, hvor hun er vokset op. Og til begravelsen havde Lillis mor bedt Lili om at holde en tale for en meget fyldt kirke. Der havde nok været rigtig mange mennesker, og hun stiller sig op. Og hun havde aftalt med sin mor fra starten af, at hun skulle fortælle om de 5 bedste minder, hun havde fra sin opvækst. Og hun byder velkommen til folk inde i kirken og skal til at sige de 5 ting, der er de bedste minder fra hendes opvækst. Og så går hun simpelthen bare i stå. Hun står bare og kigger, indtil hun efter flere minutter bliver halet ned fra scenen af hendes onkel. Hun fortæller Ryle, som er den mandlige hovedperson her i historien, at hun simpelthen ikke kom på nogen gode minder fra sin opvækst, fordi det var et opvækst, der var præget af vold i hjemmet. Ikke mod hende, men mod hendes egen mor. Og det er da så startskuddet på den her roman, hvor man står med 2 mennesker, som hver især kommer med en del ar på sjælen. De finder ikke sammen fra start af. Bogen er delt lidt op, hvor man lærer dem lidt at kende hver for sig, indtil de måske lige finder hinanden, og så alligevel ikke helt. Der er mange twists i historien, hvor man kan ikke regne ud, hvad der sker. Og jeg vil heller ikke fortælle mere, men der er flere personer inddraget, og der er nogle ting deri, som der fik mig til at kaste bogen i flyvende fart gennem stuen på et tidspunkt i afmagt over, hvorfor kunne det ikke bare have været den kærlighedshistorie, jeg havde bedt om. Den sad simpelthen fast længe, og jeg havde den set ligge, før jeg turde gå i gang med anden del, fordi den gjorde simpelthen ondt at læse. Men så alligevel, så ender den på en måde, hvor man går og tænker, det gik lang tid, og jeg ved, at mine kollegaer, jeg var over dem flere gange og sige, jeg kan simpelthen ikke komme ud af den her bog, den sidder simpelthen i mig. Og det er derfor, jeg har taget med i dag, og det er derfor, jeg vil anbefale jer alle sammen at læse den, fordi det er simpelthen en, der rører en rigtig, rigtig dybt. Så jeg håber, I vil have mod på at læse det. Ja, vi har haft en del snak omkring de der bøger til mænd og kvinder. Og jeg vil da sige, det vil jeg da påstå, at de 2 bøger, jeg har med i aften, det kan både mænd og kvinder læse med. Det viser. Det viser, siger Svend. vi prøver. Den første, jeg har med til jer, det er Mathilde Walter Clark, som har skrevet, det skal nok ikke udtales Lone Star, men nok Lone Star. Og så bliver jeg så nødt til at nævne, og det har jeg har måske fortalt om den før, men det er altså bare en bog, jeg selv er sådan ret vild med, og jeg tør næsten ikke genlæse den, fordi jeg er så bange for at blive skuffet. Men jeg mødte Mathilde Walter Clark i 2012, da hun udgav den her bog Gips. Jeg kan se, at der er nogen, der sidder og nikker. Og den handler jo om Nete i Birkerød, som arbejder i styrelsen. Og hun er i gang med at lave en personalhåndbog. Og det er ret besværligt, særligt inden for det offentlige. Får man sådan fornemmelsen af. Og så er hun død træt af sin mand, og hun går og udtænker planer for, hvordan hun kan komme til at skade ham. Og det er alt lige fra løse trin ned til kælderen, til at hælde kogende vand over ham. Og faktisk så har hun altså også kontakt med de lokale rockere. Bum, bum, bum. Den er altså ret skæg. Nu har hun så skrevet Lone Star, som er lidt noget andet. Og den lægger sig i strømmen af de mange erindringsbøger, som vi får i romanform i de her år her. Og hvor det jo handler om forholdet til forældrene. Vi har jo de fleste af os måske stiftet bekendtskab med Leonora Christina Skov. Den, der lever stille, som hun har udgivet her i år.
Knavsgård, Min Kamp, Korsgård, kan vi, som næsten lige har været her på Viborg Bibliotekerne, Maren Uthaug har også været omkring emnet og Knud Romer, for at bare nævne nogle af dem. Det her, det er en stille og eftertænksom bog om det der med at være skilsmissebarn, og om behovet for at kende sit ophav og sin families historie. Og om frygten for, at ens far, han går hen og dør, uden at man får det at vide. Mathilde, hun er vokset op som enebarn hos sin mor. Hun er født i USA, og hendes far er John Walter Clark, og er en kendt fysikprofessor. Da Mathilde er et år gammel, så vælger hendes mor at tage Mathilde i hånden, pakke en kuffert, og så flytte tilbage til Danmark. Mathilde har gennem årene sådan løbende kontakt med sin far, blandt andet gennem postkort og sjældne besøg her i Danmark. På et tidspunkt så finder Mathilde så ud af, at hendes far er blevet gift igen, og at hun faktisk har 4 søskende i USA. Og som 11-årig, der får hun så lov til at bo hos hendes nye familie nogle sommer i træk. Og det hører vi om i den første del af bogen, som Mathilde har kaldt erindringsbogen. Og her hører vi blandt andet om de her sommerbesøg og Mathildes forhold til sine halvsøskende og hendes mildt sagt ekscentriske og bizarre stedmor. Stedmoren, hun spiser faktisk rødt kød. Hun er shopaholic. Hun tjener penge på ejendomsspekulationer, finder man ud af hende i historien. Hun har steder i huset, hvor børnene får mindt adgang. Så spiser hun sine børn af med halvlunken mad fra mikroovnen. Og kvæg sit hollandske ophav, så har hun en ganske særlig udtale. Der er mange af vulkanerne, som bliver simpelthen til et ø, så hun nok har kaldt den løvenstar. Og det bliver ikke understand, men understand. Og det får man nogle eksempler på i bogen, og det synes jeg faktisk er ganske sjovt. I anden del af romanen, den har Mathilde kaldt rejsebog, og der er hun så blevet voksen og er igen rejst tilbage til USA, Trumplands, Texas, hvor hun på egen hånd rejser rundt og besøger sin fars slægt, og hendes far støder faktisk til hende, og de rejser sammen i 14 dage. Stedmoren, hun ved det ikke. Mathilde samler historier og skriver noter for måske en dag, og det er så det, vi ser resultatet af her, at skrive en familiebog. Altså hendes version, for som hun siger til sin far, måske ser vi det samme, men måden vi forstår tingene på er forskellig. Det er ligesom at kvilte et tæppe, man samler bunker af små stykker stof, sætter det sammen og skaber et mønster. Og det er jo sådan, vi skaber vores fortælling. Bogen er meget velskrevet, og med Mathildes historie, så får vi et indblik i, hvor vigtigt det er at kende sine rødder, om at høre til, og om et forhold til en far, trods følelsesmæssige og geografiske afstande. Man er aldrig i tvivl om, at hun elsker ham, og han elsker hende. Sådan rent personligt, så synes jeg, at den første del af bogen er bedst, og det er også fordi, det er der Mathilde Walter Clarks humor særligt træder frem, og den holder jeg altså bare enormt meget af. Anden del er mere essay-agtigt og nærmest et stykke rejselitteratur, og det må jeg indrømme, jeg havde altså en lille smule svært ved at holde sammen i det store persongalleri. Og så nævnte Charlotte på et tidspunkt det der med, hvad er det, der gør det til en god læseoplevelse. Det var ikke sådan, Charlotte, du startede. Og for mig, det der nogle gange gør en god bog, det er netop det der med, når det begynder at vække genklang. Og jeg er så et menneske, som jeg kan tvivle på alverdens ting. Og på et tidspunkt, der i tale sætter Mathilde det der med, når man tvivler om det at blive ældre, det der med, at hvor hun skriver, at jeg er blevet mindre sikker og mere nysgerrig.
Det synes jeg var så rammende. Ja. Og så den sidste. Og det er aftens sidste bog. Er vi ikke nået til vejs ende? Og hende kender I sikkert. Dorte Nors kort over Canada. Jeg ved ikke, nogen af jer har måske allerede haft fingrene i den. Det er en række underfundige og finurlige noveller. Vanen tro, fordi det er sådan, jeg i hvert fald oplever hendes noveller, det er, at de er korte. Her får vi 14 stykker på 129 sider. Hun har valgt at lave et benspænd for sig selv, så derfor så er det skiftevis en mandlig og en kvindelig synsvinkel. Hun skriver et sted, har jeg læst, jeg vil gerne undersøge, hvordan det er, vi ser på de samme problemer fra forskellige vinkler som mænd og kvinder. Det, jeg godt kan lide ved Dorte Nors, er, at nok så udstiller hun sider af mennesker, som ikke altid er lige kønne. Men hun gør det med varme, og hun gør det med sympati. Og så kan jeg igen, og jeg har altså en forkærlighed for sjove bøger, og det synes jeg faktisk, at hun er. Jeg synes særligt i hendes novellesamling Kanslag og i romanen Skulderspejl Blink, altså der er hun ganske finurlig og sjov. Humoren har altså ikke samme plads i den her samling her. Stemningen den virker mørkere og mere dyster, og indimellem så næsten også lidt uhyggeligt. Novellerne de handler om møder og situationer og stemninger mellem mennesker. Vi møder dem i L.A., vi er i København, vi skal en tur til Norge og som end også til Thy. Der taler om helt almindelige mennesker i helt almindelige hverdagssituationer, men med en hel masse, der er uforløst. Vi møder den kude mand, som igen er gået hjemmefra og ud i skoven for at tænke over alle de kampe, han har tabt i sit ægteskab. Og så har han oven i købet også forstuet foden. Og vi møder manden, som er kørt fra Sønderjylland til Thy for at mødes med Anja, som så, hun har altså kommet til at lave en dobbeltbooking, så derfor ender han altså til hendes mosters familiefest og altså i seng med Anja. Og vi følger to veninder, som samler ind til Kræftens Bekæmpelse og deres møder med alle de der mærkelige mennesker, der lever bag alle dørene og de mange mærkelige dørskilte. Og så er der endelig også kvinden, som tager af Ejner, som har fået kræft og nærmest slår ham ihjel med sin omsorg. Og katten, ja, det må I tænke jer til. Dorte Nors, hun kalder sine noveller for hit and run, hvilket giver rigtig god mening, for som læser, så man hurtigt ind i historien, fornemmer en stemning eller en situation, og så er man så bare ude igen. Hun kan sit håndværk, og novellerne er skarpe, de er velskrevne, og rummer novellens overraskelsesmoment, så historien den står og diger, når man er nået til det sidste punktum. Så hvis I nu ikke er helt fortrolige med novellegenren, så kan man altså fint begynde her. Og for de af jer, der er glad for den, der er der novelleguf. Men jeg vil også være ærlig at sige, at det er altså ikke dem alle sammen, der er lige gode her i den her samling. Det er altså lidt en smagssag, men efterhånden har jeg læst masser af noveller, og så kender jeg også det, så kan man godt gå hen og blive en lille smule kredsen. Jeg vil slutte af med en udtalelse fra Dorte Nors, som jeg synes er dækkende for den følelse, man får, når man læser de her noveller, og som jeg også synes meget fint siger lidt om hendes forfatterskab, og det er, jeg er grundlæggende den holdning, at alle mennesker er meget mærkelige, altså virkelig mærkelige.